I dag der skal vi tale 4-kanals lyd på Canons C200 Cinema-kamera. Hej og velkommen til episode 1 af Nørdens Tips og Tricks. Jeg har fået et spørgsmål fra Michael Andersen, der spørger, er det muligt at køre 4-kanals audio på Canons C200 Cinema-kamera? Det emne har jeg valgt at dykke lidt nærmere ned i. Lad os se på det. Hvorfor så egentlig benytte et dedikeret cinemakamera til sine videoprojekter? Det er oplagt at sige på grund af den gode billedkvalitet, alt samlet i en enhed, mange har indbygget ND-filtre. For mig er det at kunne optage kvalitetslyd direkte i kameraet som mulighed for tilslutning af op til 4 lydkilder mindst lige så vigtigt. Lad os prøve at kigge lidt nærmere på det gennem de nørdede briller. Her ser I en male stereo TRS til dual mono female TRS adapter. Den findes også med XLR stik. Input 1 er XLR, og det er det input jeg benytter oftest. Det er enkelt at styre niveauet for dette input. Det samme gør sig gældende for input 2, der har sin egen knap til dette formål på bagsiden af kameraet. I input 2 vælger jeg her at benytte en XLR til TRS adapter. Det gør jeg for at kunne tilslutte min Rode Wireless Go modtager. Modtageren benytter et TRS til TRS monokabel. Som man nok kan se, så bliver det til noget af et setup, hvis man ønsker at tilslutte 4 mikrofoner til sit C200. Ikke noget jeg normalt selv vil gøre brug af, men derfor skader det jo ikke at vise hvordan. Det kan lade sig give sig alligevel. Øverst her der har jeg en Rode VideoMic Pro. Den har jeg koblet til den ene side af splitteren. Den anden side af splitteren har jeg koblet op til en wireless modtager. Den er en del af Rodes NewShooter Kit, og i senderenheden der har jeg tilsluttet en lavalier mic. Desuden er der en Rode NTG4 Plus shotgun mikrofon. Den har jeg ført til XLR Input 1. Slutteligt så har en Rode Wireless Go, der via en TRS til XLR adapter er tilsluttet Input 2. Senderdelen har jeg forbundet til endnu en lavalier mic. Så 4 inputs i alt. Det er noget af et setup. Det virker, om jeg vil bruge det selv i praksis, det er så noget helt andet. Når man skal sætte sit C200 op til 4-kanals audio, så er det vigtigt, at man først går ind i menuen på kameraet. Her vælger man faneblad nummer 3. Meny under punkt nummer 2. Og derefter så går man ned og vælger audioformatet. Og her skal man huske at vælge 4-kanals audio. PT der optager jeg i RAW, og derfor kan jeg vælge mellem 16-bit og 24-bit audio RAW. Havde jeg nu valgt op til et andet format, f.eks. MP4 eller XFAVC, så kunne jeg vælge mellem 2-kanals og 4-kanals audio under dette menupunkt. Når man har sat sit system op til at optage 4-kanals audio, så går man igen i menu, bladrer hen under faneblad nummer 4, vælger underpunktet 1, og hernede hvor der står Select kanal 3 og kanal 4, der klikker man og sætter den til mikrofonterminal. Nu har man så aktiveret mikrofonterminalen på sit kamera, og derefter går man ned i kanal 3 og kanal 4. Og vælger om kanalerne skal være linket eller ej. Der vælger jeg så separeret, så man kan sætte lydniveauet individuelt for hver af de 2 kanaler. Hvis man gerne vil monitorere sin audio, så kan man normalt kun se kanal 1 og kanal 2 på skærmen. Hvis man derimod trykker på knap nummer 9, der sidder på bagsiden af sit C200, så får man denne skærmvisning op, og her kan man se niveauerne for alle 4 kanaler samtidig. Så 4-kanals audio på Canon C200, det er absolut en mulighed. Når man har valgt de ønskede inputs, så har man naturligvis også behov for at kunne styre niveauerne. Og her vælger man så faneblad nummer 4.
skifter fra underpunkt 1 til underpunkt 2. Og her kan man så sætte det ønskede niveau med joysticket. Det var alt omkring dagens emne, og tak til jer, der kiggede med. Formatet skal jeg nok have udviklet lidt over tid, men jeg tænker, der kommer mange flere af denne slags videoer. Så se med næste gang. Vi ses.